fuck. Det her, det er voldsomt. Hej folkens, og velkommen til Amnesia The Dark Descent. Jeg hedder, jeg er ikke sikker. Don't forget, some things must be forgotten. Ja. The shadow hunting me. Jeg har ikke prøvet spillet før. Jeg skal lige sgu lidt ned for lyden. My name is Daniel. Fordi I live in London at What have I done? Jeg har ikke rigtig prøvet spillet før. Jeg prøvede på de går ved op, sådan lige for faktisk. Men to fuckede dem ret op. Fordi jeg har sat X-Splitsen og forkert. Så, grund af at videoen er op som X-Splitsen, jeg kunne have facecam til det her. Jeg skal lige se mine sjove reaktioner. Jeg ved ikke om jeg giver nogle sjove reaktioner. Det gør jeg, fordi det går ud og det er fucking creepy. Creepy. Det er creepy. Creepy. Ja. Okay. Det her, det er fucking underligt. Er jeg sådan den måde jeg går på her? Nej. Den her video her, den skulle sådan set have været ude i går, men det fuckede op, da jeg filmede den, og så var jeg igennem resten af dagen, så det var lidt svært. Så. Må vi se. Gik i stykker. Det var ærgerligt. Okay, jeg synes, det er fucking irriterende, den måde, han går på lige nu. Der er tændstikker. Der er en kyst her. Nej, den gider ikke. Så vil jeg stadig. Grunden til at jeg kigger herover, derover. Det er fordi at jeg har min anden skærm derovre, så derover har jeg XSplit, så jeg kan se. Så derfor er det så. Ja, det gå nu ordentligt, mand. Det her det. Jeg gider ikke have et fucking chok. Det gider jeg ikke. Nå, der var det jo ikke noget. Det her skab, det ser sådan ud til at have et eller andet virkelig hemmeligt. Så er der bare en fræk. Det gik ad. Det ville nok sådan, den her video ville nok være federe, hvis det var, at det var mørkt op på mit værelse. Så ville det sådan give lidt bedre effekt af et gyserspil. Ja. Grunden til, at jeg købte Amnesia, det er fordi, at det var i et bundle. Jeg købte ind på Humble Bundle, til dem, der kender den hjemmeside. Jeg har købt 11 spil. Jeg har sådan set købt 13, men to af dem havde jeg i forvejen, så. Det var bare roligt, jeg har styr på det. Der er ikke noget hernede, Evil. Det bundle jeg købte, hvor deres spil var i, det var PewDiePie's bundle. Et bundle, der er lavet til PewDiePie. Eller PewDiePie har lavet, og så de penge, der bliver brugt, der giver han til noget med, at der er nogen, der kan forvandle sådan noget. Mener jeg. Jeg er ikke sikker. Da jeg opstod den her video i går, der nåede jeg også her til. Og der vidste jeg ikke, hvad jeg skulle, da jeg kom herned. Men det har jeg fundet ud af. Så det vil jeg slippe af for at se. På at jeg failer fucking hårdt. Fordi at jeg vidste ikke, jeg havde ikke set det her håndtag. Og ja, så jeg gik bare rundt
frem og tilbage og frem og tilbage, og det var virkelig bare nej, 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 nej. Men det er sådan, at det ikke i dag. Heldigvis. Okay, computeren er 36 grader. Det er meget. I dag er det søndag, og jeg tager efter skolen, så jeg regner med, at I skal filme lidt videoer. Inden at Alexander, is it inside the castle? In sådan at jeg også kan opleve det, mens jeg er oppe. Jeg vil se, om jeg kan tage film fra min bærbar. Tror jeg godt, jeg kan. Men de er ikke sikker. Så kan jeg lave nogle gitarer, og når jeg er i min rumpe, han spiller meget gitarer som Andreas. And it lies well beyond the refinery. So, der spiller noget same. In fact, San Andreas multiplayer. It lies beneath the very stone of Brennenburg. Og den første uge her, der måtte vi ikke have computer med. Men det må vi nu, så det er luksus. Olie. Og tinderbox. Jeg gider ikke have min lanterne tændt. Nu er det den der. Jeg håber, I kan lide det her med, at jeg har facecam på. Så bliver det ikke alle spil, fordi at jeg gider ikke filme med XSplit. Det er kun fordi, at det er lige er noget, jeg kan her, så det er fint. Mit hår, det er lort. Det bliver klippet i dag, men det gør det her op ikke. Det er kun rundt. Yes, resten det gider jeg ikke. Det skal en frisør gøre. Og jeg gider ikke tage til frisør. Så gør jeg så det på plads, jo. Den der fandt jeg faktisk også i går. Should be more Cooperite. Så skal vi have noget olie. Let me see. And one part. Jeg mener ikke, at jeg skulle herned. Vi skal lige slukke. Og så lige fyre op for noget lys. Bum bum bum. Det her spil, det er fucking creepy. Altså, det er det. Så. Okay, hvad fanden er det for nogle lyde, det her? Det oplevede jeg ikke i går. Det var fandme klam. Okay, skal jeg have en nøgle? Det kan være den her laboratorie, men jeg er sikker. Jeg var ikke heroppe og kigge. Og den der. Luksus. Ah, spil. Fuck. Oj. Ja, okay. Her er der også. Okay, der er fandme mange steder, man kan gå hen. Jeg ved ikke, hvor lang tid den her video bliver, for jeg har ikke sat tid til. Hvilket måske er lidt dumt, men så er det, jeg er også rimelig træt. Jeg har godt nok sådan sovet rimelig. Jeg synes selv, jeg har sovet ud. Men alligevel så er jeg træt. Later that it. Fuck it, der er ingen nøgle. Er der noget herhen? Som jeg sådan kan bruge. Fuck, det her spil, ikke også? Det er fucking fedt. Altså, det er pengene værd, på grund af, at jeg har givet 14 kroner for 5 spil.
det er i hvert fald ikke, fordi jeg føler, at jeg har spildt mine penge. Så... gik den ud. Prøv lige, kom jeg... Nej, jeg kom aldrig herhen. Det var meget heldigt, at jeg gik herhen der. Eller ikke. Fuck mig, jeg har ikke flere tinderboxes. Wow. Okay, fuck det. Det mener jeg, det er ikke sjovt. Fuck det, der er ikke en, man kunne åbne. Til jer, der sådan lægger mærke til, så sidder jeg rimelig meget oppe i skærmen. Nogle gange, det er fordi, at jeg er fucking paranoid. Okay, der er en brev. 17th of May, 1839. Today, jeg skal altså huske at åbne de her. Det er skønt. Fuck mig. Jeg skal få noget. Den skuff. Jeg ved ikke, om I kan høre noget brevkunststøj, men mine forældre, de larmer sig pænt fucking meget lige nu. Det er træls, men sådan er det. Altså, når jeg kommer op på efterskolen, så bliver det nok anderledes. Udover, når, hvis jeg sidder og filmer derop, så kan det godt være, at der lige pludselig kommer nogle af dem fra gangen ind. Og, hvad så? De er sgu meget flinke, dem jeg er på gang med. Og især min rumbo, ham kan jeg sgu godt lide. Og dem jeg er på gang med, der kan jeg også godt lide. Altså, de er sgu meget flinke. Alle sammen. Det er en god efterskole. Det er i hvert fald en god... Det er et godt år, jeg er kommet op. Også min kontaktlærer, han kan også godt lide. Han er fandme også flink. When the show arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. May. Let's do what we can. There isn't much to be done about the wars. We should. Jeg skal have noget ud. Force weak structures. The ground will tremble, and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it. Fuck yeah. Det her, det er fandme creepy. 17th of May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground. Gasping, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. Når det er næste gang, jeg filmer. Så tak, hvis du med, folkens. Det betyder virkelig meget for mig. Vi ses. Hej hej.